Her har du en kompakt indbygningsovn med en integreret mikroovn. Den indbyggede mikroovn giver dig den ekstra mulighed for tilberedning af maden, så du for eksempel kan tage frosne retter og tilberede dem i én arbejdsgang i én og samme ovn. Ovnen har et indbygningsmål på 45 cm i højden, så det skal I altså lige være opmærksom på. Den er fra Askus Pro Serie, som kendetegnes ved en høj kvalitet, lækker design og det ned til mindste detalje. Som du kan se, så er ovnen i et flot design med både glas og større flader i rustfri stål, og al betjeningen foregår via drejeknapperne og touchpanelet, som sidder på hver side af den. Alt i alt får du et virkelig eksklusivt design, og når man har produktet mellem hænderne, så mærker man virkelig, at det er en rigtig, rigtig god kvalitet. Ovnen har en kapacitet på hele 50 liter, så du kan tilberede mad i flere lag. Ovnrummet er beklædt med en hård emalje, som tåler høj varme og rigtig høj fugtighed. En god detalje ved ovnen er, at du, hvis du også har den traditionelle ovn fra Askus Pro Serie, så passer bageplader og riste sammen, så du kan skifte imellem ovnene. Du kan fx starte tilberedningen i kompaktovnen her, og så senere hen flytte tilberedningen over i den anden ovn. Som nævnt, så har ovnen en mikroovn indbygget. Det giver dig den fordel, at du for eksempel kan klare optøning og tilberedning af frostvarer i en og samme omgang. Mikroovnen er på 1000 watt, så der er lige så meget kraft i ovnen her, som du finder i en almindelig mikroovn. Den har stort set alle traditionelle funktioner, som for eksempel over- og undervarme, varmluft, grill og kombinationer af de her. Men derudover har den ikke mindre end 82 forudstillede programmer, som sikrer, at du får det helt optimale resultat hver eneste gang. Her vælger du bare, hvilket du vil tilberede. Oksekød for eksempel, hvilken type ret du vil lave, og så derefter tilpas indstillingerne. For eksempel størrelsen. Gør du det, så kommer den selv med forslag til tilberedningsmetoden, så du skal simpelthen bare lade ovnen tænke for dig, og så får du det bedste resultat. Alle valg og kombinationer af mikrobølge og den traditionelle tilberedning sker via displayet og drejeknappen. Og så har du også mulighed for at gemme dine favoritprogrammer, så du får virkelig en fleksibel ovn, som du kommer til at bruge rigtig, rigtig meget. Alle programmer står naturligvis godt beskrevet i brugsanvisningen til jer. Ovnen er som nævnt en kompaktovn. Nichemålene ved indbygning er 45 cm i højden, 56 cm i bredden og 55 cm i dybden. Så husk lige for en sikkerheds skyld at måle efter, om der er plads til den hjemme hos dig. Har du spørgsmål, så er du velkommen til at kontakte os.